Kunstig intelligens har fået utrolig meget opmærksomhed de senere år, men i virkeligheden er det et felt, der går mere end 60 år tilbage, helt tilbage til, da vi havde set de første computere. Og John McCarthy, som startede feltet, han prøvede i midten af 50'erne at definere, hvad kunstig intelligens er, og det gjorde han med de her ord. Kunstig intelligens, det er videnskaben og ingeniørkunsten at lave intelligente maskiner, især intelligente computerprogrammer. Og i virkeligheden så holder den definition stadig, men vi har så kunne bruge de sidste 60 år på at prøve at forstå, hvad det egentlig er, der bliver defineret. Fordi hvad er egentlig intelligens, og hvad betyder det, at en maskine er intelligent? Der findes jo forskellige niveauer af intelligens. Der findes også forskellige former for intelligens. Man taler for eksempel om social intelligens og sproglig intelligens og sådan noget som logisk intelligens. Og det, der er karakteristisk for kunstig intelligens også i dag, er, at der er utrolig stor forskel på den form for intelligens, som et menneske har, og den form for intelligens, som en computer har. Det betyder så også, at der er utrolig stor forskel på, hvad der er let og svært for et menneske, og hvad der er let og svært for en computer. Et menneske vil nok synes, at det er pænt svært at træne sig op til at blive stormester i skak. Men i dag er det sådan, at enhver datalog vil kunne sætte sig ned på kort tid og flikke et computerprogram sammen, som kunne blive stormester i skak, fordi vi i dag har så utrolig meget beregningskraft til rådighed. Men stadigvæk så er der utrolig stor forskel på den måde, som mennesket tænker og spiller skak på, og den måde, som computeren tænker og spiller skak på. Men det er så også vigtigt at forstå, at den måde, systemerne virker på, den måde, som mennesket tænker på og løser skakproblemet på, og den måde, som computeren gør det på, er grundlæggende forskellige. Mennesker har en fuldstændig fabelagtig evne til mental forestillingsevne, og vi har en utrolig evne til at kategorisere og begrebsliggøre verden omkring os. Der er computeres overhovedet ikke på noget nær vores niveau. Til gengæld så har de masser af rå beregningskraft. Så for eksempel IBM's Deep Blue, den blev i 1997 verdensmester i skak. Og den kunne udregne 200 millioner skaktræk i sekundet. I den anden ende af spektret, så kan man kigge på ting, som er meget lette for mennesker, eller relativt lette, sådan noget som at bruge naturligt sprog, tale med hinanden, forstå hinanden, og vores sociale intelligens, altså vores evne til at sætte sig i hinandens sted og afkode en social situation. Der er det sådan, at selv et vuggestuebarn kan de her ting på et langt, langt højere niveau end noget computerprogram, vi i dag har. Hvis man skal sådan prøve at forklare forskellen mellem et computerprogram, der kan karakteriseres som kunstig intelligens og et, der ikke kan, så kan man tænke på at lave et computerprogram, som kan spille et computerspil. Hvis man gør det på den måde, at man sætter sig ned og tænker alle de situationer, som computerspillet kan være i igennem, og finde ud af, hvordan computerprogrammet så skal reagere i de situationer, så vil man i dag ikke kalde det for kunstig intelligens. Men hvis man derimod, som Google DeepMind viste sidste år, laver et computerprogram, som selv kan lære sig selv at spille en lang række forskellige computerspil, selv finde ud af, hvad spillet går ud på, hvordan man får point, hvordan man bliver dygtig at spille, så vil vi kategorisere det som kunstig intelligens. Og man kan sige generelt set, så den hellige gral i kunstig intelligens, det er netop det her med selvlærende systemer. Systemer, som selv kan lære sig selv at løse nye opgaver med den form for fleksibilitet, som vi mennesker har. Og det er klart, at hvis vi får knækket koden og finder ud af, hvordan vi kan gøre det her i computer, så vil det have en enorm indflydelse på den slags kunstig intelligens, vi vil se i fremtiden.